Hej, what the fucker. Korncirkler er mærkelige mønstre, der på mystisk vis dukker op i bondegårde. Man har større chance for at finde dem i Storbritannien, men man kan også finde dem rundt omkring i verden. Mysteriet om korncirkler har inspireret en del bøger, og endda også forskere, også kaldt for zoologer. Og så har der også været en del Hollywood-film. I rigtig mange år er de blevet undersøgt, men på trods af det, så forbliver spørgsmålet altid det samme. Hvem eller hvad skaber dem? Lad os undersøge det sammen. De første observationer af korncirkler startede i 1600-tallet, og de er siden da blevet fundet over hele verden. Igennem tiderne har der eksisteret mange teorier om, hvor korncirkler stammer fra, og især dem, som ikke er menneskeskabt. I 1966 stod en landmand frem og sagde, at han engang så noget mærkeligt lys inde i en skov. Han nævnte også, at han gik derhen for at undersøge, hvad det var lige præcis. Til hans store overraskelse fandt han korncirkler på jorden. I 1970 begyndte der at dukke korncirkler op i det meste af Storbritannien. Antallet af korncirkler steg dramatisk og nåede et højdepunkt igennem 80'erne og 90'erne. Man fandt dem mere detaljeret end før, og nogle af dem så også kompliceret ud. Alt for kompliceret til, at et menneske kunne have skabt dem. Det store spørgsmål er så bare, hvem laver dem? Der findes mange konspirationsteorier om, hvad der skaber mønstre, lige fra de mest simple korncirkler til de mest komplicerede korncirkler. I 1980 var en af de mest populære forklaringer, at de mystiske korncirkler nok var opstået under særlige vejrforhold. Sjældne og særlige vejrforhold har været det mest troværdige teori indtil da. Men Harris Drew, som er uddannet inden for biologi, mener, at svaret ligger i stedet i tidsrejser eller fremmede liv. Han mener simpelthen, at korncirklernes mønstre er et tegn på tidsrejser, og han tror, at de er lavet af mennesker fra fremtiden. Den forklaring kan være meget mærkelig at tro på, men Harris forklarer, at han har fundet ud af, at de fleste korncirkler indeholder beskeder, og derfor har han i lang tid afkodet korncirkler, og han har på den måde kunne finde ud af, at der er en sammenhæng mellem symboler og beskeder. Dog er der mange, der er skeptiske over for hans idé. De fleste, som er skeptiske, hævder, at korncirkler kan være lavet af mennesker. I juli 1996 dukkede en af verdens mest komplekse korncirkel op i England. Det var lige ved siden af en motorvej, lige ved Stonehenge-stenene. Det chokerede mange mennesker, men man fandt senere hen ud af, at cirklen var blevet lavet på cirka 3 timer af 3 mennesker. Man lagde bare ikke mærke til det, før det blev opdaget ud fra en flymaskine. De fleste kan derfor forklares med, at de er menneskeskabte. Men der er en resterende lille procentdel, som videnskaben ikke rigtig kan forklare. Problemet ligger i, at der ikke findes en videnskabelig måde at skelne ægte korncirkler fra menneskeskabte korncirkler. Men der er nogle få undtagelser. Der er sjældent trekanter, rektangler eller firkanter. På den måde er det nemt for mennesker at lave falske korncirkler. Uanset hvad årsagen er, og uanset om de alle er menneskeskabte eller ej, så er der en mystisk bro mellem sprog og symboler. Den franske filosof Jean-François hævder, at der er mønstre af ord, drømme, symboler og visuel kunst. Han mener derfor, at det ikke er dem alle, som er menneskeskabt, for nogle af cirklernes store størrelse og kompleksitet kan slet ikke være lavet af mennesker. Der findes normale korncirkler, som kan være menneskeskabte, men så er der også de helt ekstraordinære nogle, hvor det er helt umuligt for et almindeligt menneske at kunne leve. Vi kommer nok aldrig til at finde ud af, hvem der skaber de ægte eller uforklarlige korncirkler. Nogle mener, at de kan blive dannet, når rumskibet lander eller letter, og de fleste tror, at de er menneskeskabte. Dog så kan rapporteringer af korncirkler dateres 100 af år tilbage i Europa, mens de nyeste startede i 1970. Klinkenberg, der bor i Amsterdam, solgte sin virksomhed og forpligtede sit liv til at finde ud af mere om korncirkler. I dag bruger hun nu sin tid på at studere cirklerne, og hun er ikke den eneste. Rigtig mange prøver stadigvæk i dag at løse mysteriet bag dem. Hvor tror du korncirkler stammer fra? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.